de vigtigste erfaringer, jeg kan give videre. Jeg tror, start med at finde et område, hvor det er relativt oplagt at bruge AI, og hvor der er en god sandsynlighed for, at det virker. Og så start med at få gjort nogle erfaringer der. Og så skal man nok ikke tro, at det er løsningen på alt. Vi kan også konstatere, at hvor vi har taget AI-løsninger ind og tænkt, om det kunne løse et problem for os, så viser det sig ned ad vejen, at det går måske ikke helt så nemt, som vi havde forventet. Så jeg tror, altså, det er vigtigt at få fundet et relativt enkelt afgrænset område og få taget AI ind og få gjort sig noget erfaring med det der, for sådan ligesom at forstå, hvordan kan vi så udvide det og bruge det yderligere i vores forretning.